Der var stemning og fest i hjertet af Aarhus, da det danske EM-landshold vandt 4-0 i 1/8-finalen over Wales i Amsterdam. Og dermed sikrede sig adgangsbilletten til Baku, 4.000 km fra Danmark. Den vigtige sejr blev fejret ved to kæmpe storskærmsarrangementer i Aarhus. Dels i Seersparken med omkring 7.000 tilskuere, og som her i Musikparken med omkring 2.000 tilskuere. I en ikke alt for nem første halvleg lykkedes det Kasper Dolberg at score 2 mål. Og i anden halvleg lykkedes det for henholdsvis Joachim Mæhle samt Esbjerg-drengen Martin Braithwaite at score hver et mål. 4-0! Og på et tidspunkt er de mange fans fra Seersparken ved at nå ind til Rådhusparken. Og dengang, at Joachim op fra Nordjylland, altså Mæhle, han scorer, der har det som om, at mit liv passerer revy helt tilbage fra Rusland-kampen. Og det oplever jeg som noget af det mest fantastiske i mit liv, over alt andet, jeg har oplevet. Min fødsel, min konfirmation, alt andet. Til kvartfinalen mod Tjekkiet åbnes der op for et stående publikum i tankkrogen, forlyder det. Man har oplevet mange ting, men da Mæhle, altså Joachim Mæhle, ja, han sparker den ind. For Østervrå. Med venstre også, vel sagtens. At det er jo, det er sgu magisk, og det er et niveau, jeg ikke har oplevet i min levetid. Og det glæder vi os utrolig meget til, fordi vi skal spille kvartfinale, og efter det skal vi spille semifinale, og så skal og vi så er der, nok, der er nok også finale på Wembley. Sandsynligvis, we're going to Wembley! It's coming home!